Kære alle sammen. Jeg har glædet mig ufattelig meget til at se jer i dag. Det er dejligt at se jer. Og I er mange. Det kan jeg godt lide. Det er skønt. Og hvad er det livsbekræftende at tænke på, at selvom I nu her sidder på lige rækker og ser lidt ens ud i mørket, så er I alle forskellige. Hver en af jer har lige præcis jeres livshistorie. Lige præcis jeres drømme. Og alle sikkert at når vi sidder her, så er I stræbt efter at passe jeres arbejde og tjene jeres egne penge og tage jer af jeres nærmeste. Og I har betalt jeres skat. Selvom vi nok godt kan blive enige om, at den er lidt for høj. I er ordentlige mennesker med styr på jeres. Og I forventer med rette også, at staten har styr på sit. Mine damer og herrer, I er kommet til det helt rigtige sted. Velkommen til Det Konservative Folkepartis landsråd. Jeg vil gerne fortælle lidt om en mand, der hedder Henning. Henning han blev født på en gård i Føvling i Østjylland, som den ældste af 3 brødre. Han kom til verden året før Danmarks befrielse. Han voksede op i efterkrigsårene og var på mange måder Men Henning, han lod sig ikke slå. Han fik en lærer. Henning var det, man ville kalde laps. Han gik til baller. Og så mødte han sit livs kærlighed. Karen. Henning og Karen, de fik to. En pige og en dreng. Og så vidste Henning godt, at nu skulle der leveres, for det er ikke gratis at have ansvar for en familie. Gartneriet, hvor han var ansat, det begyndte at køre dårligt økonomisk. Så Henning han tog en rask beslutning, tog det store kørekort og blev lastbilchauffør. Men allerede Hennings elskede hustru, hun fik en alvorlig kronisk sygdom. Og selvom der ikke var noget, Karen hellere ville, end at passe sit arbejde, så var der til sidste gang muligheder end en førtidspension. Henning, han stak ikke helt mellem benene. Han småede ærmerne op, og så arbejdede han lidt mere, lidt længere. For man passer på den, man elsker, og man passer på de børn, som man har sat i verden. Og en af de børn, Henning satte i verden, det er mig. Henning Juel Christensen, det er min far. Og han sidder lige dernede. Og jeg siger jer, ingen er som min far. Og alligevel så er Henning og hans historie jo et godt billede på sådan et helt almindeligt menneskeliv i Danmark. Man går på arbejde, man betaler sin skat, og man passer på sin familie. For i den virkelige verden, jeg ved vi godt, der er nogle budgetter, der skal gå op. Måske giver man en hånd med. Måske tager man en i den virkelige verden, der mister. Eller man skal på plejehjem. Måske har man indbrudt sit hus. Eller måske brug for en ny hofte. I den virkelige verden, der er der nok at se til. Hverdagen den er fuld af helt almindelige og ualmindelige ting. Og ligesom vi har gjort dag så er der masser af ting. Efter så for i den virkelige verden er det at arbejde en del
Og jeg tror faktisk også, at langt får arbejdet med glæde. For det giver jo mening i tilværelsen at have et arbejde. Det kan også give noget stolthed. Personlig udvikling. Fællesskaber. Og så giver det også penge på kontoen. Men der er selvfølgelig også de der sure dage. I ved, hvor man spiller kaffe ned på sin nyvaskede skjorte, og cyklen er punkteret. Den lille vogner med feber. Lige præcis den dag, hvor man havde den. Når man så alligevel flot virkeshåren siddende herinde mellem tænderne under hele ens præsentation. Det er det, man på godt jysk kalder træls. Men på trods af modstand, så får vi det jo alligevel til at hænge sammen. Vi har styr på vores rundt om med de små hjem ude i den virkelige verden. I Danmark. Så kan man spørge, så har staten vel også styr på sit? I ved, den der stat, der opkræver over halvdelen af vores løn, hver eneste måned, år efter år. Og det er jo ikke, fordi staten mangler penge. Finansministeren finder nye milliarder hele tiden. Statens lommer buler faktisk. Dine penge. Tænker I, at jeres penge er brugt godt nok? Hvad tænker du? Hvad tænker I? Det synes jeg bestemt heller ikke altid, at de gør. Der er rigtig mange eksempler på, at skatter bliver brugt forkert. Og listen er desværre lang. Der er mange eksempler, som kan få selv den mest loyale skattebetaler til at miste modet. Folkeskolen, en af vores samfunds vigtigste dannelsesinstitutioner. Men der er flere og flere elever, der ikke kan læse og regne. Næsten hver fjerde betjent siger, at det også sker i sager med en kendt gerningsmand. Hvordan er det kommet dertil? Der bliver ansat flere og flere bureaukrater,